Rafael med hovedstød, og så står det 1-0 til AGF. Fremragende indlæg, og Rafael op med hovedet. Og 1-0, hans andet mål siden han kom til AGF. Jimmy Nielsen er rasende derinde på forsvaret. Bare et kraftfuld hovedstød og ingen chance for. Og Jimmy Nielsen der. Godt indlæg fra Jeremiah White. Ja, det er et rigtig godt indlæg fra Jeremiah White, og så viser Nando Rafael hvorfor.